Jeg vil gerne rose dig og sige tak, fordi du har taget del i forvandlingen af Horsens Kommune. Horsens rejsen fra fængselsby til oplevelsesby, med et driftigt erhvervsliv, masser af studerende, masser af nye borgere, er kun blevet en virkelighed, fordi du har støttet og bakket op. Det vil jeg gerne rose dig for. Lad os vokse videre sammen.